Hvor bliver du af, Polle? Jeg står bare lige og tænker på, hvordan fanden man egentlig får den her på. Er jeg når overhovedet? Du må gå ind og hjælpe ham. Nej, jeg synes jeg kan ikke få noget til stole på. Hvad sker der? Det tror jeg ellers, du er god til. Det er kjole, Ole. Sådan der. Drej rundt. Kan du komme ind og skifte igen, mand? Skidt der. Nej, du skal hen foran der. Hen foran dem, der arbejder der. Kom.